Om 10 minutter åbner en stor kontormøbeludstilling i Bella Center. Charlotte og Bettina har stået for indretningen af denne stand. De er specialister i farvesammensætning, i lyssætning og i indretning af alle slags rum. Bettina og Charlotte er indretningsarkitekter. Charlotte og Bettina er ansat i Kinnarps kontormøbler, og vi går nu tilbage i tiden, til da de drøftede de første idéer til indretningen af salgsstallen i Bella Center. De arbejder tæt sammen om alle større opgaver, og her i Kinnarps egen kontor- og salgsbygning har de også stået for hele indretningen. Både af receptionslokalet og af de øvrige arbejdspladser i huset. Alle rum er indrettet med Kinnarps egne møbler og fungerer som en levende salgsudstilling. Her skal Charlotte og Bettina nu i gang med at lave arbejdstegningerne til standopbygningen. De har fået en plan over hele Bella Centeret, og Bettina tegner forslag til rumopdelingen af Kinnarps stand. Ud fra deres solide viden om farvers samspil, drøfter Charlotte og Bettina, hvilke farver møbler og gulvtæpper skal have. De er begge dygtige til at tegne. Det skal indretningsarkitekter være. Her gælder det møblernes placering i standen. Charlotte laver perspektivtegninger i farver, for bedre at kunne danne sig indtryk af samspillet mellem farverne og lyset. Bettina lægger sidste hånd på arbejdstegningerne. Alle møblerne er på plads. På papiret i hvert fald. De møbler, der skal vises i Bella Centeret, står også her i Kinnarps eget salgslokale på et gammelt høloft. To nye kunder er på besøg, og Charlotte rådgiver om forskellige indretningsmuligheder. Der skal være mere plads til det ben. Ja, så er der også den type her, hvor der er en fast plade til skærmen og en regulerbar plade til tastaturet. Kan man også hæve skærmen på den plade? Skærmen kan ikke hæves, nej, ikke på den her type terminalbord. Den her type bord er så terminalbord selvstændigt, hvorimod de andre arbejdspladser er en kombination af terminalbord og almindelig arbejdsbord. Nu sagde du ergonomiske, hvad så med ergonomiske stole? Ja, der kan jeg vise denne her stol, som, hvor både sæde og ryg kan reguleres uafhængigt af hinanden. Mm. Og der er Kinnarps egne håndværkere sørger selv for at køre møblerne ud til Bella Centeret. Og inde i centret er det tid til en lille pause. Skal vi egentlig have noget ved den der studie? Jeg ved det ikke. Jeg synes, det er meget flot nu, sådan som det er åbent, og man kan gennemskue den. Det synes jeg også, fordi den er stadigvæk en bagvæg, men det ødelægger ikke noget, at de er åbne. Charlotte, må jeg lige afbryde et øjeblik? Jeg ved, der er meget, der skal på plads endnu, inden I er helt færdige. Men hvornår begyndte I egentlig forberedelserne fra tegningerne lige til nu? Så der har vi, ja, det er helt fra, jeg tror, omkring 1. juni, der startede vi. Nu er juni, juli, august, september. Det er 4 måneder. Det er fra, vi sådan startede med at snakke om, hvordan, hvad vi egentlig skulle med, og der startede vi ikke med at tegne på den, men der startede vi med at snakke om det. Og så begyndte at skitsere langsomt og sådan noget. Og det er selvfølgelig enig med alt andet arbejde, vi har lavet. Jamen, men 4 måneder cirka har vi været om det. Og bliver det så, som jeg havde forestillet jer det? Forløbet ser det sådan ud i hvert fald, at det bliver som forestillet os. Der er ikke noget, der har forskrækket os. Nej, det er det faktisk ikke. Går det godt? Og samarbejdet med håndværkerne? Man skal holde myrerne. Man skal være der, når tingene kommer op, fordi det er åbenbart ikke altid, at tegningerne bliver aflæst, som man har lavet dem. Hvor lang tid har I her i Bella Centeret til at få alting på plads? 5 dage til selve standopbygningen.
Og så inden da, der har vi koordineret, hvilke håndværkere, der skulle komme den dag, hvornår de er færdige, så de næste kan komme til os. Vi har hele taget koordineret dem. Det er også derfor, det gælder om at holde dem i ørerne. Det er simpelthen, fordi bliver en ikke færdig, så står den næste og tripper med skruer og søm og hammer og sådan noget, skal til. Og det har jo været ved at brænde på nogle gange, men det kørte meget godt, synes jeg. Er I nervøse? Nej. Ikke nu. Det kan godt være, vi bliver. Det ved jeg ikke. Ikke når det er gået, som det har gået indtil nu, synes jeg ikke. Hvor man godt kan se, at det bliver, som det skal være. Ikke? De ting, der skal hives fat i, det går så hurtigt, at nu skal man tage stilling til det ene eller det andet. Og hvor skal der gøres ting og sager herude? Så man når ikke at sætte sig ned og sige, gud, hvad skal vi nu? Det kan da godt være, at vi bliver for sommerfulde maven den dag, vi skal åbne, men... Nej. Har I slet ikke haft nogen problemer? Jo, altså jeg vil sige, da vi startede med at komme herud, og tæppemanden var her den første dag, og han havde skåret tæppet forkert, så begyndte det hele sådan at brænde på. Men de små ting, for det har ordnet sig undervejs. Det er færdigt til tiden. Det gør vi, ja. Det gør vi. At have samarbejde med en hel masse mennesker, og så se noget af det, som man har tegnet, kom frem i live. Og vi bliver ikke overrasket. Nej. Blomster, møbler, lamper, gulvtæpper. Alt er nøje afpasset til hinanden i farver og kvalitet. Og alt er på plads til tiden. Det eneste, der mangler nu, er gæsterne. Nu er klokken 10, og kontorets data er 5 år. Vi byder vores udstillere hjertelig velkommen, og ønsker alle en god udstilling. Ja, hvad noget kan vi hjælpe jer med? Ja, vi så sådan set kigge på nogle arbejdspladser til vores reklamebureau. Ja. Hvor vi har. Hvordan arbejder I på reklamebureau? Har I en Ja, vi kører.